Hvad skete der? Jeg faldt over Føbs værktøjskasse. Nå, vil du med ud og ride en tur? Hvorfor har du så travlt? Lad os nu lige slappe lidt af. Ved du hvad? Nu hvor Phineas og Ferb er væk, så har jeg nyt at lave de ting, jeg godt kan lide. Men det er mærkeligt. På en måde så savner jeg dem lidt. Det er som om, der er noget i vores forhold, som jeg slet ikke bemærkede før. Lillebror mand, jeg kan huske den gang, da du kom hjem. Familien voksede. Lige pludselig var vi 5. Alt mit legetøj bliver mast. Det er okay, for I er mine brødre. I er yngre, vi hører sammen. Vi er et. I kan stå alene dag og nat. Det er okay, for I er mine brødre. I er yngre, vi hører sammen. Vi er et. Mine brødre. Mine brødre. Mine brødre. Stacy, du gør mig altså lidt småt deprimeret med den der sang. Hør her, du har langt om længe fået alt, hvad du har ønsket dig. Ring, når du er kommet over det. Okay. Måske vil et tv få mig til at tænke på noget andet.